Sørg for lige dukkebørnene med igen. Dukkebarnet er Annemette, og dukkebarnet er Per. Og dukkebarnet Per, det er min nabo Dianas dukkebarn. Og husk at like den helt op på 1 million like, så bliver vi rigtig glade. Det der æg, det er et perfekt æg. Ej, klokken er 5:30. Ja. Er klokken så mange? Ja, den er. Ej. Er din telefon? Deroppe. Vi vil nok få den ned. Som du ønsker. Det gør ondt. Åh nej. Det er over min sengetid. Okay, bare rolig. Jeg får min mor til at hente os. Du hjemmer med mig. Ja. Ja, hun er væk. Hun er sådan der. Aftens bedste trick. Ja. Hun er virkelig en dygtig tryllekunstner. Før over til festen, ikke? Ja. Jeg har arrangeret det her reality show med nogle kendte, hvor Hvad har det en overraskende, at du forsøger? Ja, det gør han. Med hvad? Med værelsen. Det var ikke en særlig sjov fest, hva'? Nix. Det var en...